Jeg elsker hverdagen. Familie. Tid til at være der for hinanden. Og Klas er en god far. Han er god med Magnus. Kan det blive kedeligt en gang imellem? Ja, selvfølgelig kan det det. Sagde noget? Men jeg elsker det liv, vi har skabt sammen. Hvad? Sagde du noget? Jeg vil skilles. Det var for fanden mig, der synes, at han var kedelig. Altså, hvis der er nogen, der skulle gå, så var det mig. Jeg er også meget pænere end ham. Ikke? Jo. Så er det måske her, vi skal have en kaffedate? Nej, ellers tak. Jeg skal ikke få nogen date. Det skal nok gå. Far, han har bare en lille krise. Jeg har ikke Klas, det er Maja. Så du kræftede mig også ligge og knalde med Magnus og gymnastiklægen! Føj, Klas! Føj, din klappesvin! Føj! Au! Glem ham. Jeg tror ikke, du ved, hvor mange mænd jeg har været i seng med i hele mit liv. En. Jeg ved godt, der er noget, der hedder Tinder, ikke? Altså, sidste gang jeg var single, der var faxen lige kommet frem. Hej så. Nej tak. Sikker? Ja, ja. Vil du ikke sagt nej tak? Du bløder lidt ud af næsten. Er der en læsersted? Hvad skal du lave, mens jeg er vores far? Jeg får tid til mig selv. Og hvorfor kunne du ikke bare hente os? Så var det her slet ikke sket. Du er rigtig ude at realisere dig selv. Måske ikke helt skævt formuleret. Der findes mange måder at leve på. Værsgo. Så mange muligheder. Hej. Det ville bare være så nice, hvis din mor kunne tage fødselsanlægget for gangfødselsdag ned i kiosken.